Hello guys, vi har set noget sindssygt mærkeligt. Ja. Sådan. Skide mærkeligt. Nu skal vi ud og se. Løgsås! Ja, løgsås. Oh. Sindssygt! Oh shit. Oh shit. Fuck al. Det der, det er unormalt. Hvad fuck er det der sorte ved siden af? Oh god. Ja. Hvad? Oh god. Den er unormal. Guys. Jeg vil bare gerne lige sige, at jeg er med. Oh shit. Vi skal løbe.